Hvad laver vi? Møbler. Arkitektur. I arkitektur og møbeldesign, der arbejder vi med at udvikle produkter, hvor vi først får noget teoretisk viden, som vi bruger til blandt andet at skrive nogle rapporter, hvor vi bagefter bruger den viden, vi har lært, til at gå i værkstedet og så bygge de produkter. Her arbejder vi blandt andet førhen med 3D-modeller, hvor vi kan skitsere også både på papir, men også i 3D. Og derefter kan vi så lave vores produkter i forskellige typer af træ, hvor vi også lærer omkring forskellige træbeklædningstyper. Det fede ved det her fag, det er, at man kan få lov til at bruge sin viden i praksis, og man kan få lov til at være kreativ sammen med sine gruppemedlemmer.